kompis. Sådan. Der. Yes. Det er ikke også meget stilet, hvis det Altså, det er citatplakater. Ja. Yes. Jamen, det er jeg med på. Så kunne man lige kigge op på væggen, og så bum, så viste man lige, hvordan man skulle leve sit liv. Alle har dem. Jo, men synes du ikke, det er sådan lidt... don't cry because it's over. Smile because it happened. Ja, det var da Stine, hun fandt en anden nu her, så synes jeg bare lidt, det var godt med sådan en lille reminder. Så. Ja, okay. Så du er glad for, det skete? Ja. Ja. Men det er det, jeg mener, altså. Always be positive. Always be happy. Kan man bare lige huske det hver dag. Okay, ja, hver dag? Ja. Hold da op, ja. Never bend your head. Always hold it high. Ja, præcis. Ej, altså, det kan du jo ikke. Det kan jeg sagtens. Altså, hvad hvis du skal tisse? Ja, så tisser jeg ikke med nakken. Nej, nej, nej. Men altså, du skal vel se ned, skal du ikke det? Nej, så kan jeg da bare lige sætte ud. Du har noget der. Du har en plet på trøjen, faktisk. Nej. Jo, der sidder faktisk noget på din trøje. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det er. Det kunne godt være en flue, eller måske en plet, eller et eller andet. En art. Kan jeg se det? Det vil være pinligt at gå udenfor med den trøje på. Med den ser sådan der ud, med sådan en stor plet på. Nej. Derfor der er ikke noget. Jo. Okay, life is like riding a bicycle. To keep balance, you must keep moving. Det har jeg altid sagt os. Altid bevægelse. Don't stop when you're tired. Stop when you're done. Jo, det er da klart. Life is a song. Sing it! Hej, Malte. Pludselig var du der. Silke blod om med barter. If it doesn't challenge you, then it won't change you, vel? Run faster, jump higher. Let's put a smile on that face. Her. Ja, og så skal lidt op. Lidt mere op, og så lidt mindre... Ja, sådan, ja, det er godt der. Okay. Skide godt. Ja. Det ser meget bedre ud. Det er nok bedre. Ja, det tror jeg også. Ikke? Meget bedre. Skal du med ud og Hanne Lind? Det er det næste, du siger. Ja, det er sådan, vi snakker. Den er så god.